Hej YouTube, velkommen. Vi har Danny038D med, og Pop Coco, det er mig. Skin. Vi har tænkt os at lave en Let's Play Tekkit. Og det kan godt komme til at lagge lidt. Og Danny038D er her ikke lige nu. Han skulle lige noget. Men han sagde til mig, at jeg skulle begynde at gå den her vej. Selvom det er mig, der filmer. Så det er lidt mærkeligt. Men hold op, lag. Ja. Det her er episode 1. Selvfølgelig. Og mig og Danny038D er her. Pop Coco. Og det er episode 1. Og jeg lagger helt vildt. Og vi bruger en lille smule snyd. Ja, for vi TPA'er. Jeg har fået ny mikrofon, som sagt. Ligesom i alle de andre videoer, jeg har lavet. Nej, en anden video, jeg har lavet. Teleport, du lytter til mig? Så må vi jo hellere lige gå ind og skrive. Lag. Han er her. Danny038D. Og han har ikke nogen YouTube-account. Nej, du har. Ja, han laver ikke nogen videoer, men han har en. Og det er kun så han kan komme ind og subscribe og like. Ja. Men vi prøver at finde et godt sted og lave et hus. Og jeg har tænkt mig eller vi har tænkt os at lave, eller måske at lave et kraftskjold. Tusind episoder, det vil jeg nu ikke sige. Han overdriver lidt. Men i hvert fald, lige nu skal vi faktisk bare have fundet. Wow, shit! Lige nu skal vi faktisk, jeg har fandt sådan en revne. Hvor jeg lægger. Der må jeg altså virkelig undskylde YouTube. Jeg har fundet uranium og alt muligt. Er det her? Det gjorde rigtig naller på min Minecraft, mand. Er du dernede? Ja, jeg er hernede. Halvt hernede. Jeg gravede mig ned. Og så faldt jeg igennem. Ja, jeg kan ikke smadre uranium med min jernhakke. Nej, med min stenhakke. Enten skal jeg bruge jern eller dia. Hvor er du henne? Eller hvor er du henne? Jeg er... Ja, eller red matter, eller sådan noget. Lige sådan en mikrofon til. Kan du virkelig ikke se mig? Der var jeg lige nede på 5 fps. Døde du? Ja. Jeg har fået anvendt det igen. Godt. Jeg er nede i den der revne. Det kan jeg se. Uha. Hvor er du henne? Kommer ned til dig nu. Det er en dum vej at gå. Der er kobber. Det kan vi da. Jeg har kobber. Ja, kabler og alt muligt. Jeg gider ikke at tage helt kobber. Jeg er nede på 5 fps, mand. Nå, der er noget jern derovre ved siden af dig.
Ja, det er der også. Der er bare lige det, at jeg har 7 stykker jern på mig. Tror du så, at vi behøver mere jern? Hvad laver du? Jeg har også, Der er marble. jeg har også 2 jern. Der er allerede en, der har været her. Han har nok nakket det alt det gode. Så vil han jo også tage uranium. Jamen det er også det, jeg synes, der er lidt mærkeligt. Hvorfor har han også sat marble? Det er sgu da et udmærket. Marble er et mega godt byggemateriale. Synes du? Ja. Det synes jeg er vildt godt. Der er tin. Jeg skal bruge noget kul. Det er simpelt. Jeg har 12 kul. Hvor er det henne? Nå, derovre. Skal vi ikke nå den her mine, der har ikke været nogen før? Hvor? Ja, jeg har noget. Fuck, det er irriterende, jeg lagger hele tiden. Og der er kul. Det tager jeg. Du kan ikke tage det. Ikke kom hernede, lava. Ikke kom hernede. Lige nu har vi også område. Nå, det er fordi, vi indgår en område. Nej, for jeg har lige smadret noget tin. Eller også var det... Ja, det var tin. Her. Du kan jo se op på det lille kort, hvor hans... Ja, har du ikke noget kul? jo, jeg har noget kul. Jeg har også nogle fakler, hvis det er det. Jeg kan ikke sætte dem. Sådan der. Map. Red mig. Lag. Kul. Du kan ikke tage det. Jeg kan ikke engang sætte en fucking fakkel. Skal vi begynde at gå tilbage? Her hvor jeg lægger. Vi kan også sige, at vi stopper videoen nu, og så laver vi en mere. Det gør vi. Nej, så jeg kan ikke Vi ses YouTube. Det her var episode 1. Og jeg har fået fundet Nikolajt. Ja, men du kan ikke røre det. Nej, okay. Hej hej!